Hej med jer, Ole og Mike fra Tinglev Modelbilklub. I dag vil vi præsentere jer for en ny offroad-serie, som vi har valgt at prøve kræfter med. Primært fordi vi gerne vil lave noget indendørs offroad til vinter. Men for at det kan blive til en serie, så laver vi faktisk 2 løb udendørs på vores velkendte AstroTurf-bane, og så 2 løb til vinter på en tæppebane. I forhold til datoer, så holder vi os fri for alt det, vi kender med touringcar og andre offroad arrangementer, så vi ikke kommer til at blande os i det. Klasserne, vi kommer til at køre, det er efter DSMU's reglement. Så vi kører 2WD 13,5 tøns med Hobbywing motor. Vi kører 4WD Modified, og vi kører 8,5 tøns Blinky. Dækreglement er også identisk. Vi kommer til at lave om på løbsformatet. Vi kommer til at køre 1 kval, 5 finaler, hvor den første finalerunde den bliver brugt til noget bump-up, hvor vinderne af hver delfinale rykker op, og derfra køres resten af finalerne færdigt. Og det gør vi primært for at prøve at skabe lidt nyt, prøve et nyt løbsformat af, som vi tror giver mere action i løbet af hele dagen. Så vi kører mere race og mindre kval, og forhåbentlig skulle vi gerne få et sjovere race. Lige præcis. Og hvor finder vi alt det her? Jamen, vi har lagt noget op på vores egen hjemmeside på www.timo, altså ti-mo.dk. Der kan I finde reglementet, I kan finde noget omkring klasserne og noget omkring de forskellige løb, vi vil holde. Der er også lavet en ny offroad Facebook-side, den hedder Timo Offroad Series. Der ligger vores events, der kommer til at løbende og lægge billeder og lidt praktiske informationer fra vores løb. Og tilmeldinger kommer til at foregå via MyASM, ligesom vi kender det fra de typiske DSM-løb. Udover det, så kan vi fortælle, at vi laver lidt om på vores bane i år. Vi har lidt planer i støbeske med lidt hop, hist og pist, der bliver lavet, så det bliver fedt. Vi glæder os til at se jer. Hej.